Så er der også det, der er en lille meningsgave. Det er forfærdeligt. Efter den tragedie, der kom ud og trædte rigtigt. Jeg har forsvandt fra de her kalder. Hvor fandt han hen? Ja, det vidste jeg ikke rigtigt. Og jeg er rejst til udlandet som tjenestepilot eller andet. Det har jeg jo lidt i de arkiverne. Ja. Og mit unge og frygtede tjenestepilot, der stod alle tidligere rekorder. Pludselig en dag. For fly og pilot. Fisk væk fra jordens overflade. Det var underligt. Ikke i starten. Men nu er det sikkert. Hvorfor? Jeg er jo ikke i tvivl at finde så mange fremtidige piloter. Det er rigtigt. Men ikke, det hedder Rudolf. Det er godt nok vores Rudolf. Men han er sammen med Amy igen. Så kan I fortælle os, at Rudolf er død? Det er bange for. Det er du bange for! Hvad? Hændene! Vi har nu ikke endt her til tid, det var lige sent! Hvad så, min kære Frue? Det Roland fortæller os jo bare nogle kendsgerninger. Jeg har jo fortalt dig, at Rudolf er sammen med Amy, ikke? Ja, jo. Taler om, at Rudolf og Amy er sjælspartner. Deres møde er forudbestemt. This is spiritual, en af de, der har arbejdet længe på deres møde. Jeg synes, det her det minder mere og mere om Romeo og Julie. Der er bare gået Romeo og Julie i det her, ikke? Hver gang går Amy selvmord på grund af Rudolf, og så går Rudolf selvmord på grund af Amy. Hvad fanden er det, der er for sjovt, det her? Forstår du ikke det hele? Vi skal have karma. Karma? Ja. Hvad er ham? Det er ham, det er du ikke. Det var det ikke. Det vil sige, at Rudolf og Amy sidder et eller andet sted. Og overlykkelig! Ja. Bare på et andet plan, en anden dimension, ja. Men lyder det ikke bare smukt? Så behøver du slet ikke at være bange for døden. Jo, Rita. Jeg skal godt have videre. Smukt. Hvem her? Vi er alle inkarneret i disse kroppe her på jorden. For nær kærlighedens lektion. Men lære at elske det, som er knap så elskværdigt. En god idé, Charles. Det vil jeg så sige, hvis jeg har forstået det rigtigt. Mm. Ja. Her står jeg. Ja. I 12 søster. Alle mennesker vil se, den fiser rundt som en skøjleskider ved efter kærligheden. Hvor er det udtrykket, Harry Charles? Nej. Ja, de millioner af mennesker over hele jorden søger lykke sammen. Findes de sjældne par, kaldes kvindingssjæle. Intet menneske er rødbåndet imellem. Ikke dem selv. Der findes ingen energi i hele universet, der kan. Men den kraft, der er skabt, kærlighedens kraft, er almægtig og uovervindelig. Gælder det virkelig alle mennesker på jorden? Findes det virkelig en kæmpehavn til alle? Ja, fint. Hvis du blot væbner dig med tålmodighed, så vil du også finde din sjælskraft. Åh, Charles! Du er ikke bare sjæl! Tænk dig at blive sjælsmarter! Jo, det skulle være yndigt. Det er her. Helvede! Vi skal ikke lave et skat! Jeg giver det lige ind! Det var det. Skal vi lige huske dig? Huske den, der lukter med din nye store æg? Du vil gerne lade en lille skinning, ikke? Jo, det er ikke takket på. Selvfølgelig!
Hvordan fanden kan I tale om penge på sådan et tidspunkt? Jamen det er karma eller hvad fanden er noget det, så det er jeg ikke, jeg er ikke på jordbund, det forstår jeg ikke nu. Det går altså over min forstand. Men til daglig begår jeg mig i illusionernes og magiens verden. Min kærlighed er magi. Der findes ikke den grænse, som kærligheden ikke kan overfylde, som kærligheden ikke kan krydse. Magi! Ja, jeg skulle roligt tage noget. Det er sådan omkring, den kære med dig, Paula. Det skal da færre sige til Rune, tror jeg, at de siger. Men det er fordi, I har været blinde alt for længe. Ja, man kan ikke sætte skidt ind i den nordbuen. Det er bare pisse godt. Nu synes jeg, at det er på tide, at vi får holdt vand i blodet. Og måske begynder at opføre os som voksne mennesker. Så vi kan forene vores energier og kræfter. Godtænke, logisk og værdigt. Jamen, jeg har fået ønsk og anstrengelse og tænkelse. Jeg er vejen til at frigøre kærlighed mig. Min kære madame, nu har jeg anstrengt mig hele mit liv. Jeg har stoppet som en gang, og jeg har overholdt forpligtelser til hus og frihed. Men jeg har fanden ædre og aldrig fået noget på ærene. Hverken for ordentligt eller politisk. Men så er det min ene opgave at finde på højde sig til det ringe der. Ja, vi har det alle sammen en drøm, vi går og drømmer. Men et er drøm, et andet er virkelighed. Menneske, som har været, man selv har været ukærlig og uvenlig. Ja, det er